Han har en flot lunge efter ham. Du får det i hænderne og får lov til at arbejde med det. Føler jeg, at lunge det er jeg vil helt klart anbefale alle de her kurser her til alle mine kollegaer. Det er det bedste, man kan gøre for sig selv, det er at blive repeteret. Vi får mange gode ting ind, som vi måske ikke har tænkt os så meget over i dagligdagen. Det er også her, man kan tillade sig at lave nogle fejl. Det er her, vi kan tillade os at snakke om tingene. Og på den måde, så føler jeg også, at man kan få noget ny viden, indlæring, og måske også andre gode input fra andre kollegaer, der kører rundt omkring. Altså, ventilationsarbejde for unge, det er også bedre. Det er bare ved at fylde ret godt ind i posen. Når vi kommer ud til færdselsulykker for eksempel, så er det ikke den stive metode, som vi havde før. Med hvordan vi tog folk ud af bilerne. Nu er det mere åbent, mere sund fornuft. Vi taler mere med patienterne, og hvis vi kan lave noget, der passer til patienterne, så passer det nok også til den sunde fornuft mange gange. Der er kommet ny viden, nye ting. Der er noget blødningskontrol ind over, der er noget triagering, der er noget, vi får noget god baggrundsviden omkring det. Jeg har den blå nu. Der kom en redder her og fortalte os om det at være først til en meget, meget stor ulykke. Og det var enormt lærerigt at høre alle detaljerne om, hvad han tænkte, og hvordan han forberedte sig på vej derud, hvad han mødte af udfordringer. Det er bestemt noget, jeg tager med mig, og fik rigtig meget med. Så der skal faktisk ikke meget til, før at, den bliver positiv igen her? Prøv at vente, hvor mange bliver helt hård over posen her, så kan du... Vores undervisere, det er jo også folk, der arbejder på gaden, som også er uddannet paramediciner, og som har ekstra ting også i bagagen, også for deres egen fortid. Så jeg synes, at det har været super godt. Man kan kun blive bedre til sit arbejde af det. Jeg føler mere, at vi er mere på sporet af, at vi følger mere udviklingen. Ikke? Og man kan sgu altid lære, som en gammel rotte kan man altid lære noget nyt.